Hvor gammel er du, og hvad laver du i din fritid? Jeg hedder Mathias, jeg er 14 år gammel, og jeg spiller computer i min fritid. Jeg hedder Julie, og jeg er 14 år, og jeg spiller fodbold. Jeg hedder Peter Gram Scholle, og jeg er 52 år, og i min fritid, der går jeg og hygger mig hjemme på sådan et lille nedlagt landbrug med at fælde nogle træer og sådan nogle ting, og alt muligt andet, hvad der er det. Jeg hedder Anne, jeg er 15, og jeg arbejder og danser. Jeg hedder Marianne, jeg er 47 og jeg er lærer. Jeg hedder Gry, jeg er 26 år, og jeg går på jagt. Jeg hedder Karoline, jeg er 16 år gammel, og jeg arbejder i en bager i min fritid. Hvordan var moden i din ungdom? Den var lidt ligesom nu faktisk. Lidt koldere neon. Ja. Det jeg kan huske, det var sådan joggingtøj i gråt og lyserødt og gult og gulerodsbukser. Det var cowboybukser. Og da jeg var helt lille eller mindre, der kan jeg huske, at islandske sweater var moderne. Ja, det som lige kommer i tanke om, det var, der var noget, der hed kassebukser. Det var sådan nogle med sådan en kæmpe svej dernede i benene. Ja. De var ret moderne, dengang jeg var ung. Hvad er dit yndlingstøjmærke? Altså, jeg går nok mest i H&M. Det er nok Just Junkies. Det er det fra H&M. Hvem er dit stilikon? Jeg synes, Coco Chanel er mega sej. Hun gjorde noget kæmpe stort. Ja. Stilikon, det er nok Kylie Jenner. Det er svært at sige. Det synes jeg ikke men der var jo mange, altså det var sådan ligesom YouTube-videoer og sådan noget, altså det fulgte vi jo også med i musikkens verden dengang i 80'erne, da jeg var helt ung og sådan noget der, så det var sådan noget som David Bowie, og der var også nogen, der hed Sweet og Slade og sådan noget, det var også dem, som I sikkert har hørt om. Så det var sådan nogle ting, der man gik meget op i, ligesom I nu gør med jeres ikoner inde på YouTube. Hvilket stykke tøj fra din garderobe kan du ikke undvære? Det er mine shortbukser. Bukser. Min t-shirt. Mine joggingbukser. Mine underhyler. Hvilket årti synes du havde det bedste stil? Det er 80'erne, tror jeg. Helt klart 50'erne. Det var nok 80'erne. Det synes det var en god stil, der var der. Hvordan vil du så beskrive moden i dag? Som noget, der sådan går i ring, altså noget, man har set før. Ja. Den er meget sådan, den skal vise meget hoved nogle gange. Mange former. Tit er det nok lidt kedelig. Sort, hvid og grå. Jamen, jeg kan egentlig godt lide moden i dag. Jeg synes samtidig, at den virker underlig. Koldt tøj om vinteren, men det har den sådan set næsten altid gjort. Så på den måde har den ikke forandret sig. Der er nogle ting, som jeg ikke bryder mig om, og jeg er måske også blevet for gammel til. Sådan tror jeg faktisk altid, det er. Lidt street. Jamen jeg synes, den er jo, altså den har jo sin tid, den mode der er nu, og jeg synes det er en flot mode, og det, hvad skal man sige, altså der, til alle tider så skifter moden jo, og så nogle gange så går tingene jo også lidt i ring, kan man sige, ikke også? Så er der det, der var smart i 70'erne og 80'erne, det bliver lige pludselig også moderne igen her i 10'erne, ikke også?
Så sådan skifter det hele tiden. Det kører lidt i ring, og det er også noget med farver og sådan noget. Der var engang, at brun, det var rigtig smart farve, ikke også? Så har der også været en periode, hvor det skulle være orange, og sådan kører det frem og tilbage. Og så når der går nogle år, så popper det op igen, jo. Nogle af de der gamle ting. Så det er lidt skægt. Og når man bliver så gammel som mig, så kan man lige pludselig huske nogle af de der ting. Hvad hedder du, hvor gammel er du, og hvad laver du i din fritid? Jeg hedder Anne og er 15. Hvem er dit Stevie? Det ved jeg sgu da ikke. Altså, dit idol. Har du ikke sådan en? Nej. Det har jeg da ikke. Hvad hedder du, hvor gammel er du, og hvad laver du i din fritid? Hvordan vil du beskrive moden i dag? Sådan meget afslappet. Og hvad er